Per Frandsen, topkamp på Vejle Stadion mellem to hold, der fik en ordentlig snitter sidste uge begge to. Hvordan kommer det til at præge den her kamp? Og det tror jeg, er glemt på begge hold. Det sker desværre en gang imellem. Vi har mødt dem jo for 14 dage siden. Det var en meget, meget intens kamp med to gode hold. Jeg tror, begge hold vil gerne styre kampen med at have bolden. Og det tror jeg, begge hold vil prøve igen i dag. Jeg tror ikke, der kommer mange chancer. Jeg tror, det bliver en meget, meget tæt kamp. Og så er det hvem, der lige har kvaliteten og dygtigheden, der kommer til at afgøre det. Du har lavet en enkelt ændring i forhold til Næstved-kampen på venstre bak. Clausen ind i stedet for Mark. Hvad er det, der lige skiller? Jamen, det er mere defensivt. Mark var fantastisk dygtig offensiv, og jeg tror, med deres hurtige kanter, der har han speeden og med den forsvarsmæssige del af det, er Clausen virkelig, virkelig dygtig. Så det er derfor. Ja. Vejle spiller 3-4-3. Hvor meget kommer det til at præge kampen? Jamen, det systemet, det er sådan set ligegyldigt. Vi har jo spillet mod alle. Vi har spillet mod 3-4-3, 3-5-2. Vi ved, hvad vi skal gøre mod dem, hvordan vi skal presse og hvordan vi skal spille mod dem. Jeg vil sige, at da vi mødte dem sidste uge, var det nærmest 5-4-1, fordi de stod så langt tilbage med deres bakker. Men normalt er det jo 3-4-3, fordi deres bakker er så offensive. Men hvis vi kan lukke dem ned igen og spille 5-4-1, så vil jeg være meget glad. Hvad siger du til forholdsvis varm dag? Det er jo perfekt. Næsten ingen vind. Perfekt fodboldvejr. Ikke for varmt, ikke for koldt, ingen vind, og banen står snorlig, så der er jo ikke noget at klage over.